Det der er Dennis fra Micro Development. Det her det er vores elektroniske køretøjstabel, som er lavet hovedsageligt til pålidelighedsrally og orienteringsløb. Tælleren den tænder vi heroppe i højre hjørne. Som I kan se, så er der lys i displayet og i tasterne, som kan være en stor hjælp ved kørslen om natten. Hvis vi tager højre ende af kassen, så vi har et 9V-batteri og 3 potentiometer. Potentiometerne de bruges til justering af lyset i tasterne, henholdsvis de røde taster, de grønne taster og kontrasten i displayet. I startmenuen er der mulighed for at justere lysstyrken i displayet, samt justere signaltonen, som enten kan give en lyd for hver 100 eller 1000 meter. Rundtaster længst til venstre er menutasten, som kan skifte mellem startmenuen og køremenuen. I køremenuen ser vi foroven den virtuelle triptæller, den nuværende hastighed, den kommende hastighed og batteriindikatoren. Vi starter med at reset tælleren, hvilket også ved at holde den runde tast her, starttasten, nede i cirka 3 sekunder. Vi vælger så den hastighed, vi kunne tænke os at køre med. Det kunne være 43 km i timen. Og når vi vil have tælleren til at starte, trykker vi en enkelt gang på starttasten. Den virtuelle triptæller giver os en 10 meter udlæsning, hvor vi har 10 meter her, 100 meter, 1 km, 10 km og 100 km. Mens tælleren kører, kan man indstille den næstkommende hastighed, hvilket er meget nyttigt ved f.eks. turbinetapper. Når man ønsker, at den næstkommende hastighed skal træde i kraft, trykker man en gang på starttasten, hvorefter tælleren tæller videre, men nu med en ny hastighed. I den udvidede version af køretøjstabellen er der mulighed for at kalibrere tælleren i forhold til sådan en triptæller. Det smarte ved denne funktion er, at tabellen nu også kan bruges i biler med miles-triptæller. Derudover er det blevet meget nemmere at køre løb med en standard triptæller, selvom den skulle vise lidt forkert. Vi kommer ind i kalibreringsmenuen ved at gå i startmenuen og holde menutasten inde i cirka 3 sekunder. Først får vi vist den nuværende kalibreringsstatus, hvilken er 1000 enheder per 1000 meter. Ved hjælp af piltasten ude til højre kan vi navigere rundt imellem nogle menuer, hvilken er nulstilling af enhed, ny kalibreringsværdi og igen tilbage til visning af aktuel kalibreringsværdi. Vi vil prøve at lave en ny kalibreringsværdi. Vi trykker start og indtaster først den præcise længde vi skal køre, altså den længde vi har fået oplyst ruten af. Det kan være i dette tilfælde, at det er 2200 meter. Vi trykker start, og når vi så har kørt det 2200 meter, taster vi ind her, hvad vores triptæller viser. Det kan være, at triptælleren viser, at vi har kørt 3200 meter. Vi taster start, og vi har nu gennem vores kalibreringsværdi. I kørevinduet kan vi se et lille K, som symboliserer, at tælleren ikke længere viser den reelle distance, men derimod en distance, der passer til bilens triptæller. I dette tilfælde viser vores tæller 3200 meter for hver 2200 meter, der er kørt. Den udvidede version har også en anden smart ting, nemlig justering af den virtuelle triptæller. For at komme ind i menuen skal man stå i køremenuen og holde menutasten nede i cirka 3 sekunder. Her indtaster man så den længde, man gerne vil have lagt til, eller trukket fra den virtuelle triptællers kørte længde. I dette tilfælde prøver vi at tage 3300 enheder. Ved hjælp af menutasten kan vi så vælge, om der skal lægges til eller trækkes fra. Vi prøver at lægge 3300 enheder til. For at acceptere dette, trykker vi på starttasten, og vi ser så, at der er lagt en længde til.